Jeg vil lige lave en video her med opfølgning på det her med boxing, når vi trader på valuta på forex-markedet. Faktisk så, fordi der lige har været nogle gode eksempler her i US Dollar South Africa Rand, og så fordi at jeg er simpelthen så fascineret af den her software, hvor præcis den er, og hvor langt ned i detaljen man egentlig kan gå med det. Og så alle de forskellige måder, man kan bruge det på, og så synes jeg bare, at med nogle forholdsvis simple regler og nogle simple teknikker, kan man forholdsvis hurtigt scanne igennem de forskellige par. Så nu prøver vi lige at lave en opfølgning på det her, fordi der var nogle gode eksempler. Så det første, hvis vi husker, det er, at vi starter her på den ugentlige, og så kigger på histogram og siger, at den er positiv. Og der er også en opadgående trendline, så det bekræfter, at vi vil gerne købe et eller andet sted. Og hvis vi så husker det her boxing, så vil det så sige, at vi skal købe på den venstre side af den her. Så det vil sige, at vi kan altså købe fra alle de bokser, der kommer fra den her side herover, fordi det er buy side. Så hvis der er nogle bokser her, så kan vi købe fra dem. Hvis vi skal sælge, så skal det være bokser, der kommer her, naturligt nok fra sell side, fra den højre side af den blå linje her. Så hvis der er noget her, så kan vi sælge. En af de ting, som jeg bruger, det er, at nu siger den overordnede trend her, at det er opadgående, så vi skal helst gerne købe. Dermed ikke sagt, at vi ikke kan sælge. Det, som jeg plejer at sige, det er, at hvis vi skal sælge noget, så går vi imod den der den overordnede trend, hvis man skal sige det sådan. Og når man husker den her checklist, vi havde, så kigger vi først på, hvad er trenden? Okay, den er opadgående her, så vi skal købe. Skulle vi nu gå ind og sælge, så kan vi godt gøre det. Så skal det bare være fra noget, der er formet på den her side. Og så skal området, vi sælger fra, ikke være mere end 20 perioder gammel. Så det er sådan meget simpelt. Så nu tager vi først det ugentlige swing her, og så siger vi, okay, alle boksene, der kommer fra buy side, dem kan vi købe fra. Alle boksene, der kommer fra sell side, dem kan vi sælge fra. Og jeg vil gerne trade fra den daglige eller fra 4 timers grafen. Så kan vi først prøve at markere her. Der er en her. Kommer den fra købs- eller salgsiden? Den kommer fra købsiden, så den er kvalificeret. Den kan vi godt trade fra. Der er også noget her. Der er noget hernede. Så er der på salgsiden, der er heroppe. Og så er der ikke rigtig andet. Så vi siger, okay, det første, da vi ser det her move ned, så kigger vi, er det boksen formet i købs- eller salgsiden? Den er formet i salgsiden. Hvad er trenden? Den er opadgående. Så hvis nu vi skal sælge nu, så skal boksen ikke være mere end 20 perioder gammel. Så det vil sige, når man ser den her boks blive printet, så kan man placere en ordre der her, og så et stop heroppe, og så kan man så sætte den til at udløbe efter 20 dage, for eksempel. Så kan man se i det her eksempel her, der går der faktisk præcis 20 dage, så kommer prisen lige ind, tager ind i handlen og giver, nu kører jeg normalt bare med risk to reward 1-1 eller 1-1,5, men i hvert fald her, der havde den givet 1-1 forholdsvis hurtigt samme dag, tror jeg. Så det havde været en fin vinder allerede der. Så har vi et køb hernede. Og så kan vi se, hvordan var det nu med det der swing. Den skulle komme tilbage til mere end de 50%. Så det er den også hernede. Så den er kvalificeret. Den kan vi godt tage og placere en ordre der. Okay. Vi vil også gerne trade fra 4 timers grafen. Nu fjerner jeg lige den her. Så der kan vi bare gå ind og sige, okay, alle bokse på 4 timers grafen, der er kommet fra den her side, fra den venstre side af den røde linje, vil være okay at tage lange positioner fra. Så kigger vi på 4 timers grafen, og så tager vi de bokse, der kommer herovre fra, så kan vi prøve at kigge på dem. Se, der er noget her. Noget der. Der er noget her.
Der er noget her. Der er noget her. Så de kommer alle sammen fra den venstre side af den røde linje her. Så dem kunne vi alle sammen godt, da prisen bevæger sig op her og printer de her bokse her. Så lige så snart man ser den her boks, så man siger, okay, der placerer jeg en købsposition til fremtiden. Og det samme her og her. Så prøver vi lige at gå tilbage. Og så siger vi, der var jo nogle regler, der skulle være opfyldt. Om det var på købs- eller salgssiden, det har vi tjekket af. Så nu tager vi lige på det daglige, så tager vi det her swing igen. Og så kigger vi, hvordan var det nu, før vi begyndte at købe, så skal vi tilbage til de 50%. Og de 50%, det er jo her. Så det vil sige, allerede den her 4-timers boks og den her 4-timers boks, de opfylder ikke kriterierne for at tage en lang position, da prisen ikke er kommet tilbage til de 50%. Så dem kan vi starte med at slette. Dem har vi ikke interesse i. Dem sletter jeg. Okay, så indtil videre der har vi kun haft den her oppe. Og så har vi noget hernede. Den er over de 50%, så dem vil vi gerne tage en position fra. Så kigger vi igen på checklisten her. Det er alt sammen det opfylder nu. Hvordan var det med det her med parent and child? Der kan man se, hvad der er sket her. Den her boks, den boks er blevet formet. Der er det nok en reaktion til noget, der er sket hernede. Så det vil sige, at det her det er child, og det her det er parent. Og vi er ikke interesseret i at trade for de her child, children, så vi kigger kun på parent her, og så kigger man så, da den her boks blev formet, hvor var det laveste punkt, før det ligesom forlod området. Der kan man sige, der var noget herinde, og så den her bar her, man kan prøve at zoome ind. Her, der er boksen skabt. Sige, hvordan var det med the move away from accumulation, og hvor lang tid den har brugt på det. Så kigger vi på det. Hvor lang tid den brugt på accumulation? Her, den har ikke brugt så lang tid. Hvordan har movet væk været? Den forsvandt herfra, så gik den op, og hvad har den taget noget ud? Hvilken skade har den gjort på markedet tidligere? Der har været noget her, helt tydeligt, som den har været op at teste, og så blev afvist, kommet op igen, og kommet op, og herfra, da den her boks bliver formet, der går den igennem et tidligere stærkt område, så det bekræfter, at det område her, det vil være fornuftigt at købe fra i fremtiden. Og så plejer jeg at gøre det, at jeg tager det laveste på bodyen på den bar, der forlader området, hvis det giver mening. Så det vil sige, det vil se nogenlunde sådan her ud. Der skulle min entry være, og så kunne jeg have et stop, der var hernede for eksempel. Så entry her, så når man ser det, så laver man bare sin position her og sit stop her. Og så er det, jeg synes, at det er fascinerende, fordi man så kigger på, hvad der skete. Kom hele vejen op her. Da vi så kommer tilbage, hvor kommer prisen så tilbage til? Den kommer tilbage lige præcis, cirka, til vores entry. Kommer en lille smule negativ, og ellers får en til en ret hurtigt. Tester anden gang og får meget mere end en til en her. Der er jo nærmest en til 10, hvis det var, man havde taget den hele vejen op. Så det synes jeg bare super fascinerende. Og hvis man kigger på checklisten, hvis man kigger på det her igen, da vi havde det her move up, så havde vi det her område her, som man godt kunne trade fra. Fordi den er jo formet i købssiden. Vi har også den her. Jeg vil sige, da prisen så kom tilbage, så testede den, og der var en fin reaktion her. Og igen her, så det havde også været en fin vinder. Hvad med den her? Der kommer prisen bare ned til her og går lige igennem, så det havde været en taber. Men begge de her positioner, dem undgår vi jo, fordi at vi netop bruger den her boxing-teknik. Så det hjælper. Det hjælper en til at kun at komme til at trade fra de områder, hvad skal man sige, hvor man får en bedre pris. Så tager den her ud, tager den her ud.
kan man sige, så er man hernede og købe på de, når de er tilbage til de 90%, eller ned omkring de 70%, og det virkede også fint. Det samme med at sælge, så går vi imod den overordnede trend, men når boksen ikke er mere end 20 dage gammel, så viser erfaringen også, at det har tit og ofte nogle gode trades i sig. Så lige for at tage det fra op fra ned igen, hvor hurtigt man kan gøre det. Nu fjerner jeg lige dem her. Så man kommer bare til den ugentlige, kigger lynhurtigt. Okay, histogram positiv, jeg vil gerne købe. Det skal være nede, hernede. Går videre til den daglige. Jeg vil gerne købe. Der er et nyt swing, så jeg flytter mit swing herop. Okay, så vil jeg gerne købe. Markerer bare den boks, softwaren finder for mig. Den er her på den daglige. Over de 50%, det er den. Kan jeg sælge noget? Der var en boks her, den er allerede brugt nu, så den kan vi ikke tage. Men igen, havde der været andre bokse heroppe, så kunne man godt have taget dem videre ned på 4 timer. Markere dem, der kommer fra købsiden. Nu gør det bare lige hurtigt her. Sådan. Så har man det, der kommer fra den, til venstre fra den røde linje. Har man markeret alle dem, og så går man bare igennem. Når man finder den første her, okay. Hvad var det? Parent, child. Okay, det var child, så den er vi ikke interesseret i. Vi rykker entry ned til... til parent, som var hernede. Så på den måde finder man hurtigt sin, sin position, og det... Når man har gjort det nogle gange, så er det faktisk rimelig simpelt. Hvad var det sidste, jeg lige tænkte på? Nå jo, man kan se det her med de, med de 20 perioder også, hvor godt det faktisk virker. Fordi man kan sige, nu den her boks her, lad os forestille sig, at man ser det her. At man er nået hertil, så kommer der et stærkt move ned, så er det ligesom om, så får vi fortalt, at okay, i fremtiden, der er det en god idé at sælge herfra, så kunne man jo bare gøre sådan her, og så sige, den her, hvor gammel er den nu, så måler man, så siger man herfra og hertil, den er nu 10 perioder gammel. Så kunne man placere en ordre her, og så lade den udløbe om 10 perioder mere af 4 timer, så det er om 40 timer. Så man placerer en entry her, stop her, og lader den dø om 40 timer. Så hvis man ikke bliver fyldt, så bliver den bare slettet. Den vil jo så ikke blive fyldt, den her, den vil blive slettet. Så man går videre, går videre, går videre. Som siger, så er der formet en her. Så da den ordre, eller da den boks bliver formet, så kommer man tilbage her, og så kigger man den her, den er 8 perioder gammel. Okay. Så giver vi boksen en lille smule større, så der er en lille smule til stop-losset heroppe og entry hernede. Og den bliver ramt inden for de første 20 perioder. Den bliver ramt efter 12 perioder. Og kommer også ned og giver i hvert fald de her 1-1. Det kan man se her, der risikerer man 140 pips, og man tjener 200. Hvis man ikke bare har sat den til 1-1. Nu var den så også lige nede i den her købsside, så den her ville jeg jo nok ikke have taget. Men igen, man kan bare se, hvor selvom man sælger i et marked, der er opadgående, så når man gør det på de her områder, der ikke er mere end 20 dage gammel, så har det rigtig tit en god effekt. Man kan også se, hvordan prisen så efterfølgende bare skyder direkte igennem, og det er jo fordi, at vi netop, når vi kigger på den overordnet trend, kan man sige, er opadgående, så vi vil helt klart hellere købe her i det her marked, men dermed ikke sagt, at vi ikke kan finde salgspositioner, hvilket vi jo så kunne se her, der igen, da den her den bliver formet. Så kan man lave en ordre, der kan
løb ud efter 20 nye perioder. Så han placerede den over, der blev den ramt inden for de første 20 perioder. Der gik 38 perioder, så den ville bare blive slettet. Prisen ville komme op og gå lige igennem og tage en ud for et stop. Men da ordren er slettet, så sparer man jo det samme her. Se, hvor lang tid gik der, før den blev ramt. Der gik 26 perioder, så den ville heller ikke, den ville man også have været, den ville man ikke have været inde i den handel der. Så det var bare lige for at følge op på det her med boxing. Man kan i hvert fald bare bruge det som noget, som inspiration, hvis man vil. Som sagt, ganske hurtigt, ugentligt, tag det swing, der er. Finde positionerne, der er mere end 50% tilbage. Der var ikke nogen fra den daglige, jo hernede, men gør det samme. Tag det daglige swing. Tag positionerne, der er mere end de 50%. Jeg håber, det giver mening. Jeg tænkte på, at den næste video, jeg skulle lave, det skulle være noget med den her Buy and Sell Zone software, som man også kan kombinere med den her Supply and Demand selvfølgelig. Og det kan man bare, så kan man forenkle det endnu mere. Så jeg ved ikke, om det kunne være interessant, hvis jeg prøvede at vise noget med det. Men i hvert fald, så var det det for nu. Jeg synes, vi skal prøve at kigge på det der med boxing, for det er simpelthen det er så effektivt. Så er det bare fascinerende, hvor præcise de her zoner de er, eller områder, som softwaren finder.